har optaget. Først så den der låg af, ikke? Ja. Prop. Og derefter tager du den der ting af. Ja, den. Ja. Og skyller den. Ja. Og så skyller du den ting bagefter. Den skyller allerede, ikke? Og så tager du den der af. Du tager den der af. Ja. Ja. Det er så, man skiller den af. Okay. Og nu skal du skille den på igen. Og derefter lægger du. Det er ikke den, der giver. Jo. Fordi om morgenen, så ligger man den her. Ja. Så er den klar til næste dag. Jeg synes, vi slukker søde piger. Hvad? Synes vi slukker? Ja. Og så skyller man den. Den måde, den slukker på, det er det her hen. Og så tager du den her op. Og nu kan I se, det er blevet skyllet, som man skyller sådan en masse ting. Ikke? Og så lægger du det der rigtig på plads, og så derefter lukker du. Nu ved jeg, hvordan man laver det der.